publikum lige får en rigtig god oplevelse. Good feel right there. Rundt om Lunden er sgu i gang. Et brag i boksen, hvor HIC vandt, var Bangen Bears kom til Horsens efter revanche. HIC havde inden kampen offentliggjort, at klubben har forstærket sig under kurven med den unge kroat Dibi Krstjanović. Vi fangede den nye HIC-mand for at byde ham velkommen til Horsens. Welcome to Horsens, first of all. What, why did you join Horsens? Oh, I don't know. My friend Ante Gospić told me just beautiful things about this town, about this people here, coach, team, and everything. What I can say, it's my pleasure to be here. What can we expect of you in the rest of the season? For me? Oh, I don't know. I will fight that, that you can... Under the basket? Yeah, under the basket. Måske var det det, der var skyld i. Charles Smith var ustoppelig. Han viste i hvert fald den nye mand, han kommer til at arbejde for pladsen under kurven. Men det var Bangen Bears, der åbnede ballen med en træer af Charlie Bevere. Men hurtigt svarede Ife Lundberg igen. HIC's big guy Charles Smith var her og der alle vegne. Og her giver han de godt 2.000 tilskuere en på opleveren med sit første af flere dunk den aften. Charles Smith viste virkelig, hvad han kan. Men HIC havde ikke helt fundet fodfæste i forsvaret, og kort efter kvitterer en helt fri Michel Diouf med et dunk i den anden ende. Første quarter ender 15-21 til Bangen Bears, som virkede mere oplagt end mesterne. Men mesterne kom bedre fra start i anden quarter, og her åbner HIC's egen viking Nimrod Hilliard med 2 point. Og så stod der ellers HIC på tavlen, og ikke mindst Charles Smith, som var ustoppelig. Sammen med Vetran Beroftanen og Ife Lundberg holder de HIC ind i kampen. Bangen Bears kommer der også på tavlen, og her med en 3-årig Thomas Lær. Men hvem ellers end Jarl Schmidt kan splitte Bangen Bears forsvar ad, og han gør det med skib. Men man skal ikke sælge skinnen, før bjørnen er skudt, og Bangen Bears flyder fra sig igen. Her med et dunk af Darko Djuvic. 2 point nummer 12. Men Forum Horsens er blevet en Jarl Smith fort, og her bliver man straffet, hvis man ikke er vågen. Men Bangen Bears har en bred trup og sender den gamle HIC-mand Kian Thoman på banen, og han er med til at holde Bangen Bears i front med 5 ved pausen 38-43. Bangen Bears åbner der også tredje quarter med endnu et dunk af Michel Diouf. Men herefter var det et helt andet HIC-hold, vi fik at se. Alle på holdet steppede op og spillede flot i angrebet. Marcus Addison begyndte at ramme sine træer, og så bliver han farlig. HIC formåede at indhente Bangen Bears, og er foran med en enkelt 44. kvarter. Stillingen er 55-54 til mesterne. 4. kvarter starter meget lige. Begge hold står stærkt i forsvaret. Men så viser mesterne tænder, at sender bjørnene til tælling. Alt lykkedes til sidst for et velspillende HIC-mandskab. Men Nimrod Hilliard kvitterer med en meget dyb træer og får forum til at køre.
Det lammer bjørnene helt, og HHC kører endnu en sejr i hus på 73-62, og dermed stadig ubesejret i denne sæson. Vi fangede kaptajn Christian Lindberg og assistent Inarius Munoz til en snak efter kamp. Det er jo altid sjovt at spille mod bakken, og en fantastisk kulisse på hjemmebane, ikke? Så vi vil jo bare ud og give den så meget gas som muligt. Vi starter ikke første halvleg, især ikke første periode, som vi vil, og vi ved, vi kan, men vi fik det lidt vendt, som tiden gik, ikke? Så det var bare mega, mega fedt. Fulgte gameplanen i dag? Ja, rimelig godt. Altså, selvfølgelig er der nogle swoopser her og der, og de får nogle lette point på nogle rotationsfejl og sådan noget, men i det store hele gør vi det rimelig godt, synes jeg. Altså, jeg synes, vi starter alt meget sløvt, og det har vi også snakket om, at det skal vi gøre bedre inden Svendborg-kampen, fordi de vil... Altså, hvis Russell og Porta kommer i gang, så bliver det meget svært. Så derfor skal vi være klar for start. I har fået en ny mand i truppen. Hvad kommer det til at betyde for jer? Det kommer til at betyde, at vi har lidt mere dybde. Og han er en dygtig spiller, som har spillet på mange kroatiske ungdomslandshold. Og har stor rutine for den kroatiske liga, så vi forventer os meget af ham. Hvad skal han ind og gøre anderledes inde på banen? Han skal ikke gøre noget anderledes, han skal fortsætte sådan, som vi gør, og han passer perfekt ind, for han er hurtig og bevægelig, og kan drible bolden, kan aflevere, kan afslutte, så han er lidt a la Brian, selvfølgelig med hans egne styrker og kvaliteter. Det giver en ekstra brik at spille med, hvis vi kommer i fartproblemer under kurven. Nu har jeg ikke set ham træne, men vi har bydet ham rigtig hjertelig velkommen, og er sikker på, at det nok skal blive et godt samarbejde. Så det bliver bare spændende, og han er rigtig velkommen i familien. Mandag, der venter jo allerede en svær kamp igen. Hvordan forbereder jeg på den? Jamen altså, nu vi forbereder os på bakken, så i morgen så tager vi fat på Svendborg igen. Nu har vi lige mødt dem, så vi skal selvfølgelig kigge lidt på den kamp, selvom jeg er overbevist om, det ikke bliver det så gentagelse for sidste gang. Så vi skal arbejde hårdt, specielt igen på Porta og Russell og få styr på deres pick and roll. Nu skal vi lige slappe lidt af i aften, og så skal trænerne hjem og se noget video og se, hvordan vi får stoppet Porta og Russell, ikke? Og så skal vi bare have et par gode træninger over weekenden, og så skal vi nok være klar på mandag. I kommer til at skal undvære en amerikaner på mandag. Har I tænkt over, hvem det kommer til at være? Nej, det tror jeg, at Niel han beslutter, hvem det skal være, men det må vi se. Det ved jeg ikke. Tillykke med sejren.